Vi skal i dag for første gang nogensinde her på kanalen beskæftige os med den ultimative draft-udfordring, som er at få et 124 rated draft. Hvis du også tænker at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins. Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke bare MMOG.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden KRAUSED THE CHECKOUT, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så I kan se det på skærmen her, mine damer og herrer. Jeg har 5 draftpilletter, der er ikke brugt endnu. Jeg ved ikke, hvor mange vi kommer til at bruge. Jeg laver egentlig bare drafts indtil enten for 124, eller til jeg føler, okay, nu har vi prøvet nok. Så ja, jeg ved ikke, hvor svært det faktisk er. JK brugte 40 år på det, Matt gjorde det på 2 besøg. Det kan være lidt tilfældigt. Men lad os ikke spille mere tid, lad os bare komme i gang. Jeg ved ikke engang rigtig, hvad metaen faktisk er her. Hvordan man skal gøre det bedst, fordi igen, draft i FIFA 23 er bare anderledes. På grund af de nye kemiregler og så videre. Så jeg er lidt spændt. Yes, for allerede her har vi et problem. Lad os prøve en 4-4-2 flad, bare den gode gamle standard. Why not? Og lad os starte ud med, at vi får... Altså, allerede her har vi problemet. En Johan Cruyff World Cup er fantastisk, men vi kan literally ikke bruge ham. Jeg kan fysisk ikke gøre noget. Jeg får ikke 124 med ham. Det tror jeg simpelthen ikke på, at jeg gør. Vi går med en Gary Lineker i stedet for. Vi fortsætter her, tager vi en Jonathan David. Guess vi kunne prøve at få det til at fungere. Det ser ikke super godt ud indtil videre, men det er til gengæld gode picks det her faktisk. En Vitinha, hvis vi skal køre noget fransk liga, er totalt oplagt at gå med, så det gør vi. Og så tænker vi, at vi kan måske gå den vej i hvert fald. Lad os nu se. Oh my days. Okay, først og fremmest Joe Cole er fantastisk at få det ud, men en Robert Pires. Oh my fucking god. Ja, giv mig da lige ham. Ja tak. Okay, here we go. Vidic ser virkelig, virkelig decent ud der. Og han er vel også med længder den, der passer bedst ind. Så det gør vi. Okay, det ser lovende ud. Der er nogle okay spillere hister her. Og vi fortsætter. Vi fortsætter simpelthen. Vi får både, vi har en Bobby Moore, vi har en Cannavaro også. Jeg guess vi går med en Moore. Det ser okay ud. Det ser okay ud so far. Så prøver jeg at afbryde det i videoen en gang for at give et shout-out til den faste sponsor her på kanalen, som selvfølgelig er Eneba.com. Eneba.com er, som I kan se her på skærmen, en hjemmeside, som sælger alt, du har brug for til dine spil. Om det er til PlayStation, computer, Xbox, you name it. De har det hele der. Noget endda også. Det har ikke noget med FIFA at gøre, men det laster for os. Part 1. Kommer vi da lige ud til PC sådan? Er det ikke lige kommet ud sådan i dag eller sådan noget? Det er sådan lige kommet ud. Det kan I købe herinde, brødder. I kan selvfølgelig også gøre, ligesom jeg plejer at gøre. Hvis jeg skal købe FIFA points, så gør jeg det her indenfra. Det er som regel oftest i hvert fald billigere at købe de her giftcards herinde på den her hjemmeside. Gå ind og taste dem ind selv inde på PlayStation, og så får I penge at bruge derinde, fordi I kan for eksempel få 400 kroner. Nogle gange koster den her 350 kroner at købe. Det er gratis penge. Det lyder måske lidt vildt for jer, men det er literally sådan, det fungerer. Og du får legit koderne altså med det samme. Easy done. Du betaler, så bliver det sendt til dig. Jeg har handlet op selv flere gange. Aldrig har problemer med det, og det er selvfølgelig 100% trusted. Det kan I trygt stole på, ellers vil jeg aldrig nogensinde drømme om at reklamere for det. Så tjek det ud, hvis du har lyst til det. Og tak selvfølgelig som altid til Eneba for at sponsorere kanalen her. Det er selvfølgelig betalt sponsoreret af indlæg her, bare lige så det er sagt. Men lad os bare komme tilbage til videoen. Okay, vi får en Robertson herude på venstre bakken. Er han egentlig bedre? Jeg skulle lige til at sige, det er ikke engang bedre. Altså, det er rating selvfølgelig er decent, men vi mister bare så meget kem. Fordi Nordomanis er så vigtig for kemien der. Så der har vi lidt låst os selv, og vi bliver virkelig ikke tilbudt nogle særlig gode spillere lige nu heller. Altså det hjælper ikke rigtig på det. Se bænken så far. Men lad os håbe, at det går den rigtige vej. Oh my god, den der Luka Modric dog. Ikke engang det mindste passer han ind. Han giver os kun minus 1 kemi stadig. I guess, vi prøver at gå med ham. Måske kan vi få det til at fungere stadigvæk, hvis vi er lidt heldige med vores picks. Det her, det hjælper i hvert fald overhovedet ikke, fordi der er ingen af de her der. Der er literally ikke én spiller, jeg kan bruge herfra. Ikke én spiller. Vi går rent og skal ud fra rating der. Igen her, hvor det er frustrerende. Igen, vi får altså højt rated spillere, men igen, jeg kan ikke bruge en Center Forward. Jeg er nødt til at tage informationen med Center Forward næste gang. Altså, det er fandme lige før, mand. Igen, 92 rated fucking en Nkunku, altså. Jesus. Og du laver fucking sjov, mand. Du laver sjov. Alle de gode spillere, jeg kunne have taget indtil videre, er bare Center Forward. Altså, er Ruben Neves overhovedet en god mulighed? Det er han måske. Det værste hele er, at det er jo lige før, at Ruben Neves faktisk er god at smide ind. Jeg kan rigtig ikke fatte, at jeg skal til at tage Ruben Neves. Fuck it, jeg gør det. Jeg er nødt til at gøre det. Oh my days, man. Men det har været nogle gode spillere. Du laver sjov. Ja, nej, I'm out of here. Brother, what the fuck?
is going on? Hvad foregår der? 94 Cantona og 95 Puskas. Oh my days, jeg kan ikke bruge en eneste af dem. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg tror faktisk, vi fucked ligegyldigt valget her. God fucking damn. Well, okay, nej, det var vi så tydeligvis også ud fra det her valg her. Oh my god, man. Ja, yeah. Well, here we are, boys. Vi fik et 90 rated draft. Det er stadig virkelig godt. 190 er en god rating. Det er en okay rating. Også fordi, igen, når man tænker på alle de andre gode spillere, jeg også kunne have fået, hvor jeg var nødt til at sacrifice for at få kemi, jamen, det ændrede jo så ikke rigtig noget alligevel. Ja, det var decent første forsøg, men ja, lad os prøve igen. Okay, we back. Den her gang, der er stadig ikke nogen formation, der tilbyder os en center forward. Hvor svært kan det være? Giv os center forward. Hvad kan jeg realistisk set ellers gå med her? Lad os prøve en 4-3-1-2. Om det er en bedre på nogen som helst måde, det tvivler jeg meget stærkt på. Men lad os give det et forsøg. Vi starter ud med igen kun at få én spiller, jeg kan bruge. Den er rimelig nem. Og så starter vi nedefra op den her gang. Vi tager en keeps. Det var godt nok shit. Okay, here we go. Nu snakker vi. Van Dijk, oplagt valg. Der er en Marquinhos også, som er så rimelig decent. Men, hvad gør vi her? Skal vi ikke gå med en Van Dijk? Nej, ved du, vi går sgu med en Marquinhos 81. Det føler jeg faktisk er nok det klogeste valg, hvis jeg skulle vælge her. Og jeg glæder mig til, at det bliver bit i røven. Jeg bliver bit i røven over det nu. Jeg kan se det for mig. Vi får bare ikke rigtig nogen spiller, der passer ind at all. Altså nu igen, vi selvfølgelig en park. Ja, en Jason Park kunne selvfølgelig have været decent nu, hvis man har taget Van Dijk. Men igen, det er jo fordi, det er meget bedre. Altså Goretzka 92, jamen, vi bygger ikke et Bundesliga-hold og får 150 red draft. Det kommer ikke til at ske. Jeg gætter Pedri, fordi vi kører noget spansk liga, men det er jo... Ej, det er håbløst det her. Det er en håbløs start. Jesus Christ, det her er håbløst. Sammenlign lige det her hold med det hold, med det, i hvert fald start. Sammenlign startelven, den start, vi havde før. Ja. Lige præcis. Og igen, jeg blev billig røven over, at jeg ikke tog en Van Dijk. Oh, vi får noget kemi. God start. Kan vi begynde at bygge videre på det, måske? Ja, altså mine tre efterfølgende player picks har så været pisselændige. Okay, here we fucking go til gengæld. Igen en Cantona, men jeg kan ikke bruge dig, så lad være med at dukke op. Ian Rush, dog. Er der nogen som helst af de andre, der... Nej, for jeg kan ikke bruge nogen af de andre. Han er faktisk den eneste gruppeholdet der. Det var faktisk en meget nærmere beslutning, end jeg lige troede, det var. Hold nu op. Altså, jeg har tre spillere tilbage. Vi får Nasty Cole. En god start på de sidste tre spillere, men det er too little, too late. Og, well, okay, så passer han heller ikke ind, fordi jeg har bygget et La Liga-hold. Ved du hvad, hvis du lagde af på en 96 Courtois, det er faktisk virkelig insane. Det havde været rigtig super, hvis det sådan havde lykkedes, men det her er jo all over the place. Jeg har sådan 40 forskellige ligaer, og ja, det var et håbløst forsøg, det her. Oh my days, here we go. 4, 3, 2, 1. Min favoritformation, mest fordi den er fucking OP. Center forward, please. Hvis vi bliver tilbudt en center forward nu, men efter jeg tager den her formation, nej, så er det guds vilje, at jeg ikke skal have 150 rated draft, altså. Vi starter ud med at blive tilbudt en 93 Robert Lewandowski. Ja tak. Oh my days, we fucking go, brother. There we fucking go. Okay, vi får en Cantona eller Hulit. Det er sådan set fuldstændig ligegyldigt, men jeg tænker, vi går med en Cantona. Mest fordi fransk, der er måske størst potentiale i det. Og så vi får så Hulit ved siden af, så why not? Okay, boys, come on. Vi hopper ned. Det er en god start. Det er en vanvittig god start. Og det ser rigtig godt ud, når vi går herned også. Igen, skal man køre den der Fabian? Skal man køre en Modric? Jeg tænker, vi prøver at køre en Modric, fordi vi allerede har Lewandowski. Vi har noget liga, der kører der. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Vi får faktisk også en Koke. Lad os fortsætte med ham. Oh my god, det ser fantastisk ud, det her indtil videre. Center back. Den her gang tager vi en Rüdiger. Fortsætter med, hvis vi skal have de her La Liga-spillere nu. Vi skal have det pumpet op, simpelthen. Men får vi den her gang Eder Militao. Oh my days, dude. Det er så godt ud, det her. Og så har vi så på kigger på den sidste. Courtois. Vi fik ikke nogen Courtois. Okay, det ser virkelig, virkelig godt ud, det her indtil videre. Hvem er det, vi mangler kemi på? Vi mangler kemi på Theo Hernandez, Rulli og Lewandowski. Okay, det skal vi lave om på. Vi har hele bænken til det. Hele bænken, dude. Det fortsætter, bro. Vi får faktisk en Jordi Alba. Oh my god, hvem skal man tage af Jordi Alba og Zambrotta? Fordi Zambrotta passer, altså han får rating så meget op på Lucas Vazquez, men Jordi Alba er bare sikker kemi. Altså han kommer vel til at give os fuld kemi, gør han ikke mere eller mindre? Fordi han giver Lewandowski fuld kemi, han giver faktisk lige før, der ikke er noget, der er faktisk ikke noget at snakke om. Der er ikke noget at snakke om, dude. We are getting there. Det kræver, at EA sådan lige bliver ved med at feed os det her, sådan lidt bedre spillere. Det er okay det her, I guess. Ved du hvad? Kun det er på højre bakken der. Ikke dumt. Det ser godt ud igen, Sancho Mané 92 rated. Det er sådan set bare, vi skal bare rating op. Det er kun rating, det handler om lige nu. Og så skal de lære mig at give os det der, Jesus. 91 Firmino, ja tak. Come on, brother. Det er ikke nu. Det er bare ikke nu, vi skal begynde på det der. Vi har sådan tre spillere tilbage, og vi er nede på 89 rating. Det ser også... Problemet er også bare igen, vi starter så godt ud. Det er gået lidt ned i rating, faktisk virkelig meget. Og der skal virkelig et mirakel til nu. Fordi det så godt ud. Vi kan ikke smide den på den her måde. Please. That's what I'm
fucking talking about, dude? Oh my days, oh my days, oh my days, oh my days. Hvad er overhovedet bedst her? Fordi Pelé er vel bare på bænken. Gør det nogen forskel, om jeg tager Casillas og sætter ham ind i stedet for Rulli, eller om jeg bare tager en Pelé og får ratinger på 96 og sætter ham på bænken? Jeg ved faktisk, jeg ved det oprigtigt ikke. Please skriv det i kommentar, for det så vil det så fremover. Men ligegyldigt hvad? Så vi kan sgu da bruge en Pelé, sgu da fuldstændig ligegyldigt. Jeg kan bare gøre sådan der, og så smæk ham op. Okay, okay, we on. To spillere tilbage, please. Please. En spiller tilbage. Det er det, det hele falder på nu. En spiller tilbage. No fucking way, dude. Vi ender med en Inter Valencia, og vi kan vel ikke engang gøre noget. Kan vi overhovedet gøre noget som helst for at få det her hold op på en højere rating? Vi var så tæt på, dude. Vi var så vanvittigt tæt på. Igen, jeg ved oprigtigt ikke, om det havde været bedre at tage Casillas i stedet for Pelé. Det ved jeg oprigtigt ikke, om det var. Fordi problemet er simpelthen bare, at du kan se igen, vanvittigt angreb. Vi har også Cantona på bænken og sådan noget der, men så har vi altså også bare, altså fire spillere, der er, ja, 85 eller 86. 84 inde på målmandsposten, der er 87 der. Fuck sake, det var så tæt på den her gang. Så vanvittigt tæt på. Jeg er simpelthen nødt til at give det et skud igen, efter det gik så godt der før. Problemet er bare igen, nu er vi tilbage til dårlige muligheder. Simpelthen dårlige valgmuligheder på formationerne her. Men det kan så blive en 4-1-4-1. Og lad os se, vi starter ud med. Jeg kan ikke bruge Ronaldinho. Og igen står vi i en situation, hvor den eneste vi kan bruge her er Michael Owen. Jeg ved godt, jeg kan også bare tage en af dem og sætte dem på bænk. I get that. Det er også lidt et sats, er det ikke det? Men på den anden side, så skulle vi måske også gå med den formodning om, at vi godt kan få noget, der er bedre end Michael Owen, faktisk. Så hvis jeg tager ham nu, så bliver det låst på angriberne alligevel. Så ved du hvad, måske lige den situation. Er det okay? Det er okay. Okay, 93 Kevin De Bruyne. Vi har noget godt Premier League kørende inde på midten lige pt. Fortsætter med en Jorg Cancelo også. Kan vi lige få den sidste defensive midtbane ind? Bare lige for at... Okay, glem det. Og så sidst på højre bakken for fuld end startelveren. Ja, ja, det her det er en af dem igen, hvor du kan se ret tidligt på holdet, at ja, det bliver ikke den her gang. Jesus, man. Og igen, altså før blev jeg lige tilbudt en Benzema Team of the Year. Center forward. Blev tilbudt Eusebio her. Center forward. Vi er vel næsten ude, at det kun er Zanetti, der fungerer her faktisk. Og det er vel heller ikke helt dumt. Vi går vel lidt op i kemi. Meget op i rating, kan man sige. Men ja, vi har været to spillere tilbage nu, eller sådan noget. Fucking Puskas. Oh my days. Bliver godt og grundigt trollet her af EA, den sidste spiller vi får. What en vanvittig reserve. Prøv lige overveje, vi på reserverne fik Benzema 97, Puskas 94, Rulit 94 og Zanetti 92. Det var de 4 ud af 5 spillere, vi fik på reservebænken. Det var de her picks, vi skulle have haft i draftet før. Så havde den været sådan, var der 124. No problem. Sidste forsøg, så har jeg brugt alle mine 5 draftbilletter. Et sidste skud. Vi får, den her gang får jeg ikke engang. Jeg sagde lige, at jeg ville prøve formationen med kantspiller, altså med venstre ving, højre ving. Får intet af det. Det er faktisk decideret håbløst det her. Skal vi prøve, om vi kan få en 4-2-3-1? Om det kan lade sig gøre? Åh, der er en center forward her. Vi prøver en 4-4-1. Starter ud med at blive tilbudt en 91-2. God start. På center forward pladsen. En lille Messi. Okay, don't mind if I do. Det fortsætter 93. De Bruyne. Vi vil næsten nødt til at tænke ham. Der kan ikke være andet. Så håber vi kører Premier League måske. Vi bliver så bare tilbudt lort efter lort efter lort på de resterende pladser indtil videre. Det har virkelig været skuffende. Det her til gengæld virkelig godt. En Fofana, 89 rated. Ja tak. Vi tager Maje på keeperen til gengæld. En Ilan Maje. Vi kan arbejde med det her. Den her gang får vi faktisk både en Hakimi eller en Trent ud på højre bakken. Vi har vel egentlig okay styr på Premier League-kemien, hvis det endelig er. Så måske er Hakimi ikke helt dum at gå med. Det her til gengæld i en Sadio Mané, men igen. Ja, nej, der er der faktisk ikke noget, der passer ind. Overhovedet ikke. Petit kan vi ikke bruge. Så jeg gætter på, at vi bare går med Mané for ratings skyld. Det her er det til gengæld meget bedre. Vi kan tage en 93 roligt, og så måske smide ham ind. Håbe på, at det kan blive bedre. Det er det, der problemet, for jeg skulle måske have satset på, jeg skulle måske have taget Trent før, og så har satset på, at Messi kunne blive skiftet ud til fordel for et icon, der kunne tage den der center forward plads i stedet for. Men det ved jeg sgu heller ikke helt. Van Dijk hjælper os ikke super, super meget på ratingen heller, så jeg tror, at måske vi faktisk godt kunne prøve at gå med den her Rulit højst, altså høj rating, og så måske se, om vi kan undgå at skulle bruge de der bugs, vi har indtil videre. Men ja, så skal vi blive tilbudt noget, der er meget, meget bedre end det her. Det er en dårlig start på alle mulige punkter. Vi har 4 spillere tilbage. Igen, vi får... For en Makelele, som ikke kan bruges for en defensive midtbanespiller. Det er håbløst. Det her det er decideret håbløst. Det er fucking elendigt. Det er noget bullshit der.
Phil Foden, ja, sidste spiller. Ja, wow. Håbløst. Decideret håbløst. Det gik fra en, der så rimelig godt ud. Altså, kemien er der jo næsten også. Ja, det er frustrerende. Det er meget frustrerende. Ja, yeah, og den her gang ender vi på, hvad der bliver vores næst værste resultat. Vores værste var 113, vi er der på 118 her. Det tætteste, vi kom på igen, der 4-3-2-1. Her blev vi simpelthen bare fucket af, at der ikke... Det var elendige picks. Elendige picks. Så ja, det var lidt træls. Det var virkelig, virkelig frustrerende det her, men der er ikke så meget at gøre ved det. Så ja, mine damer og herrer, med det så var det også det for den her video her. Det var stadig sjovt. Jeg kan godt lide at bare bygge drafts, hvor vi vil bare gå ud på at få det bedste mulige draft. Jeg synes, det er sjovt. Det er bare frustrerende, når vi sidder i den her situation, som jeg gør til sidst. So close, and yet so far, som man siger. Men sådan er det, mine damer og herrer. Man kan ikke vinde hver gang. Måske håber vi, at vi kan vinde næste gang. For jeg kommer helt sikkert til at lave det her igen. I hvert fald, mine damer og herrer, er jeg ikke sige en tak, fordi I så med alle sammen. Peace out.